Nå står jeg ombord i Sirena 48 her på Boot i Düsseldorf sammen med Thomas van Noord, som skandinavisk forhandler av denne båten. Og Thomas, hva vil du si om Sirena 48? Jeg vil sige, at det den mindste båd i porteføljen. Den starter ved 48 fod og stopper op ved 1118 fod. Filosofien omkring Sirena Yachts at de har masser af lys, de har en høj opbygning, de er høj i freeboard og enormt meget volumen. Så du får i 50-fods klassen får du ekstremt meget volumen, både i dine 3 kabiner og i din salon og din flybridge. Du sa at du hadde noen norske også interessenter på båten. Det en båt for norske forhold, tenker du? Jeg tænker, den rigtig fin til hele Skandinavien. Vi får en speciel version designet til Skandinavien med dobbelt glas i hele vejen rundt, både op og ned. Vi får stor vandbåren central heating, aircon, vi får canvas, vi får varmeudtag inden og ude. Så det en båd, du kan bruge hele året, og det en båd, du kan bruge komfortabelt hele året. Så den vil være oplagt også til det norske marked. Og den blir å se sannsynligvis i Norge i løpet av året. Præcis. Vi har planer om at lave boatshow i hele vores distrikt, som Tyskland, Danmark, Norge, Sverige og Finland. Og vi vil lave et bådevent, enten et boatshow i Norge i løbet af sensommeren i år.